Mit bedste tip, det er et ægteskabstip. Og tippet er kort og godt, få din mand til at købe dig en Tesla. I hvert fald, hvis han som min er super glad for at køre race og bruger halvdelen af sin fritid i garagen. For med en Tesla, så kan I køre race sammen i weekenden. Du behøver hverken vide noget om motorstørrelser, ventiler, topstykker, ledningsnet, max-ESU, motorolie. Det er fuldstændig lige meget. Du skal bare træde på speederen, køre derudad. Min mand og jeg, vi har testet en Tesla Model S 100P mod en Toyota Supra, og det var sindssygt sjovt. Og det havde det også været, selv hvis ikke jeg vandt. Tror du ikke på, at jeg vandt? Så har jeg beviset på zracelog.com, hvor du også kan gå ind og se, om min mand og Supraen bare havde en dårlig dag, eller om han måske skal bruge lidt mere tid i garagen. Mit bedste råd, det er, køb den gode Tesla, for så kan hun også komme ud og køre race, og så har hun bedre forståelse, hvorfor du bruger al din tid i garagen.